Shit. Ja, jeg Hvad er det, 6 cm i diameter eller sådan noget? Nu skal du fandme ikke lægge den ud i kataloget, siger du, at den er jeg foran. Ja, den lyder også. Hold det er simpelthen blot. Sådan! Nu er den helt stille der. Hvor er det en der? Nej, det er ikke sikkert, at det er sølv. Nej, det er så stor. Nej, så er det ikke. Ellers er det 16-5. Det er så meget... Nej, det der er stor sølvmønt, der lige ryger ind. Nå, gør det da. Nå, jeg vil med sig af til Tobias. Nå, der er altid det, der er det her. Nej, det gør de ellers også i Danmark nu. Nej, ikke noget igen. Det sagde han sgu da godt nok i går, ja. Nej, der er ikke så meget ingen 16-50, men... Vi skulle bare beholde det, men... Det var jeg snakket til Tobias, jeg tror, det er for jeres stop. Der er Tobias Sander til ham, ja. Men han er jo ring freak. Ja, det ved jeg godt. Han dør bare. Ja. Har John og de andre set det? Skal lige vurdere lidt. Jeg tror, det er fældig. Thank you.
Adams mand. Hvor var det? Hvor var det? flot vejr. Flot indsats. Mønter her og der alle vegne, og så min lille guldklub. Hvis jeg bliver lidt distraheret, så er det fordi, at jeg har prøvet så at tænke på nu her i dag, hvor mange guldfund vi har af den type fra folkevandringstidet i Rogaland, og det er altså ikke mange. Så jeg er vældig taknemmelig. Tak. Nå, jeg skal holde en lille foredrag i dag. De her 3-18 mere, og jeg har indført nyt begreb, der er hans gårde. Altså gårde, som har været drevet som gårde, men som også har haft det. Så ikke gårdhandel, lige bare gå færdig hen. Gå og finde dig. Jeg kan ikke tåle, at det så derfor så tænkte jeg, at han fortjener en lille, så han kan ha. Ta sig en lille. Det var jeg så sikkert. Nu blev det helt langsomt. Tusind tak. Sjort mål. I dit tilfælde en sort mål. Der er ikke nogen hvide dage. Nej, det er jo ikke. Jeg tror, at jeg er hvide.